jeg også sådan 3 unger, det er fordi, det er faktisk nej, det er 3 unger, de har en anden mor. Prøv at gå længere ud mod den der, så hopper de ud over. Det er mega sjovt. Se, nu hopper de der med deres mor. Hun trådte på nogle af dem. Ja. Så se, de hopper. Hvordan har vi ikke? Vi kan jo komme. Det skal du ikke. Det vil moren ikke. Er der ikke ud over? De kan helt vildt godt lide agurk. Det er mega sjovt. Hold kæft, hvor mange unger der.